Altså, det har jeg set før. det har jeg set mange gange før. Wait, what? Nej, der er ikke nogen musik på, hvad? Nej, det er sådan en copyright-sang. Okay, I får den lige for mig. Okay. Ah, fuck, jeg er bagud. Nej. Okay, prøv det igen. Okay. Nej, den springer en led over, går den ikke? Springer den ikke led? Altså, den må jeg lige få ud lidt, den der, kan jeg godt se. Det er Macarena. Jeg synes, den springer et led over. Er det ikke sådan... Spræng de ikke? Kan man ikke også... Der. Det kan også godt være, at jeg husker forkert. Det kan sgu være lige meget. Men ja, det var side note. Hej og velkommen til. I dag, der skal vi spille en challenge. Fordi det her har fløst til lidt tid at lave en challenge i den nye sæson. Og det har jeg ikke gjort før, fordi jeg har spillet meget med Nufi, og han vil helst, han er ikke sådan en challenge kind of guy. Så derfor i dag, det er solo. Og vi går bare med det samme, så må vi lige se på det. Det er en crafting only challenge. Ja, det kan vi godt kalde det. Det er sådan, at i den her sæson, eller sidste sæson, der var alt det med crafting, det var en stor sådan del af sæsonen. Det er ikke så meget i den her sæson, men man kan stadig lave en lever action shotgun ved at craft, og man kan lave en burst rifle, og man kan lave en rapid fire SMG. Jeg har prøvet bursten lidt, jeg har prøvet den der rapid fire kort. Jeg har ikke rørt den der lever action. Så det skal vi i dag, og det skal nok blive, ja, yeah, godt. Så. Reglerne, de er simple, jeg må bruge de der våben. Jeg må også godt bruge for eksempel scanneren, den skader ikke, så den må jeg også godt have med, hvis jeg finder sådan en. UFO'er. Det ser vi lige på. Det ved jeg ikke lige nu. Jeg må godt bruge dem til at sådan komme rundt med. Jeg ved ikke, om jeg må skyde med den. Det kommer lidt an på, om det er en, der er træls igennem en længere periode. Så gør det være, at jeg lige tager en UFO og skyder lidt. Ellers så bruger jeg den bare til at komme frem tilbage med. Så den der. Nej. Den der. Heller ikke. Den faktisk heller ikke. Den der må jeg bruge til at lave om. Jeg må godt have i min inventory, så jeg kan lave dem om, når jeg finder de der nuts and bowls. Problemet med dem er, jeg ved ikke hvor de er henne. Jeg ved de er i de her kasser. Og jeg kunne forestille mig, at der også er en NPC, som der måske sælger dem. Det er der sikkert, fordi det var det sidste sæson med de andre ting. Jeg ved bare ikke hvilket der gør det. Så det vi gør, det er at vi lige lander et sted, hvor der måske ikke er så mange andre, som jeg kan nå at finde. Caddy, tænker jeg. Der må... Ja. Ja, Caddy, det går lander en enkelt eller to. Men må det ikke, jeg kan nå at finde en værktøjskasse. Så jeg kan få i hvert fald et våben. Nu har jeg fået den på hjernen, og ikke engang lyttet til den. Ej, der er nogen, der lander her. Det... Ja. Okay. Jamen sådan her med, jeg må bare ikke bruge den endnu, indtil jeg finder noget at lave den om med. Hvis jeg var en værktøjskasse, så ville det være lige der, ville jeg da. Ja da. Så det, jeg skal lave den her om. Det er, jeg lige skal sætte på at finde shotgun. Så jeg spiller meget gerne her, jeg laver en AR, kan jeg mærke. Men jeg tænker, shotgun det er der først prøvet set. Igen, spiller meget gerne her, jeg laver en AR. Meget gerne her, jeg laver en AR. Meget. Hvorfor har jeg fundet 6 AR i træks nu? I træk. Det synes jeg ikke, det er fedest. 7. Så er der sådan en vending med at sige det der. Hvad er det her? Oh my god. Ja tak. Det tog også kun 8 forsøg. Æren må jeg så ikke bruge endnu, men... Ja. Jeg ved, man kan købe og vending machine så også. Det kan man måske. Nah. Det er jo den der, som jeg har fundet én gang. Den der, som har sådan en random effekt, hvor man får en random ting, når man køber fra den. Det var meget damage. Men sådan en SMG gør så faktisk også ondt. Okay, ja. Ja. Jeg skulle måske bygge lidt mere. Okay,
dårlig start. Det var også... Ej... jeg kan faktisk stadig komme over, jeg finder 8 af jeres drik eller sådan noget. Okay. Men okay. Jeg tror også, at jeg nu skal have et prime... jeg skal have fundet 2 af de der bowls. Ej, de springer 100% noget over. Ja, så heller ikke gav mig den anden der. Det er ikke sådan, jeg husker den. Det gør, det er sikkert meget, jeg husker forkert. Men jeg synes, der er heller ikke gav med den der. Og der er ikke nogen nuts and bowls her. Det er ikke så godt. Man kan vi så godt finde... Så er vi i gang med det af af helvede igen. Nå. Man kan vist godt finde dem på jorden også. Men jeg tror, det er lige så stor chance for, som i første omgang i sidste sæson, for at finde de andre ting. Det blev nemmere i løbet af sæsonen, fordi de tager spawn raten op. Jeg tror, chancen er ikke særlig stor. Nu. Nej, der er en. Hvor er den her? Lad lige være, jeg må ikke skyde igen, mate. Lad være, jeg må ikke skyde igen. Altså i hindsight... Så kunne det godt være, at jeg skulle lave noget research. Men jeg vidste, hvor fanden jeg fandt dem derhenne. Jeg tror bare ikke, de har fast... Jeg tror, de har faste steder. Men jeg tror ikke, de der kasser, der er 100% spawn rate på dem. Der er også en. Jeg har folk over det hele. Det er jo ikke nemt, når man ikke må skyde. Altså, jeg kan gå herud og kigge, men det ligner... Altså, det tror jeg bare ikke, der er et sted, hvor der er... Ja, nu er jeg. Hvor der er nuts and bolts. Venter nu om. Venter. Tak. Altså, det her sted, det er jo ikke sådan noget, hvor man lige tænker, at der er værktøjskasser. Den! Jamen, jeg må ikke have skyde på lag, man, jo. Må jeg? Nej, det må jeg ikke. Der er også folk derovre. Så jeg har lige skudt på den. Han lagde mig mere. Jamen, altså, hvad fanden er det her for noget? Kan de være af? Easter. Det er jo ikke også sådan der. En lille bøs, det er måske ikke dumt. Okay, den her kan man ikke lave om, jo. Jeg troede, det var en AK. Hvad fanden? Nå, never mind, så. Yes. Garagen, jeg kigger over. Der må... Det er zonen. Men der må der være. Altså... Ja, også det er der slet ikke. Men... Det er jo for... okay, Nates, der er det altså lige... Det har jeg lige sagt. Det har jeg altid sagt, faktisk. At hele tiden... At Nates, det må man godt lide. Det... Ja, så kan jeg gøre noget damage i det mindste. Jeg må næsten lyst til at skud... Herude. Døde. Tror jeg. Nej, det er... Okay, men dem... Ja. Ja. Perfekt. Der er to. Hvordan? Der er noget, der skal launch. Der laver vi lige om, og så laver vi lige... Kunne det lige simpelthen ikke noget bedre der? Det gør der ikke. Det bliver altså bare en grå bøst. Det er også fedt nok. Altså, det kan noget. Kan jeg overleve det her nu? Jo, det kan jeg, for det er kød. Okay. Wait. Jeg hader de her våben. Wait, det var ham fra før. Wait, what? Okay, jeg skal finde ud af, hvad det... Altså, det er jo ikke fedt at have så lorte våben til sidst. Jeg finder lige... Jeg vil undersøge sagen. Okay, jeg har fundet ud af, at... hvad hedder han? Mr. Rick. Som er lige der. Han sælger nuts and bowls. Men jeg synes måske, det er for nemt. Nu ved jeg godt, det... Altså, jeg står klaret meget i forvejen, så det er ikke fordi, det behøver at være svært. Eller, at det ikke må godt være nemt. Men... Bare sådan, jeg ikke køber... Jeg tror, han sælger 8. Så tænker jeg, så må jeg købe 3 af ham. Så kan jeg lave en shotgun og en AR. Måske en SMG, eller så kan jeg gemme en, hvis jeg finder en bedre shotgun. Jeg tænker, det er fair. Hvis jeg bare køber alle 8, så har jeg bare... Altså, så skal jeg jo ikke... finde nogen af dem der overhovedet. Jeg tror også, at en NPC mere, der gør det, men jeg synes ikke lige, at kunne finde det. Jeg synes bare, at jeg har set hos en NPC, som ikke er Rick. Men jeg kan ikke komme i tanke om, hvem det skulle være. Hvorfor lander der så mange folk? Ved du hvad? Ikke land inden Rick. Ikke land ved ham. Fuck, fordi de må skyde allerede. Det må jeg jo ikke. Oh my, hvorfor lander der 5 mand derinde? What? Jeg går lige her og finder et våben, så jeg har noget, jeg kan lave om. Der er også en her. Hvorfor? Vi så mig ikke vel.
Ikke se mig. Ja, se mig. Det er jo ikke fedt, det der mate. Hvorfor er han dernede? Jeg tror, det er ned i Lazy. I den der guld kvinde Midas. Marigold, tror jeg, noget. Men ja, samme regel gælder for hende, har man købt 3. Men altså, det kræver også, at de kommer hen til... Altså, indtil videre, da jeg spiller 3 games, jeg har fået 0 kills. Jeg skal heller ikke haft bedre end en... en blå af dem der. Som jeg ikke lige står fan af heller. Okay, så nu skal jeg... Open keyst. Få dem, hvor jeg vil bruge. Finde... Det kan vi nå. Lav den her om, inden han kommer op til mig der. Lige drikke en mini. Jeg kan ikke ramme. Jeg kunne ramme. Jeg fik et kill! Der kommer så mange her. Hvorfor er der så mange her? Hun skjold også. Ja, lad være. What? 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 Jeg skal have købt Nuts & Bowls, kan jeg da godt mærke på det hele. Hvor fanden er hun 3 guldvurm? Hvad? Hvad? Ej, det var en fejl. Det må jeg ikke. Jo, okay, det må jeg godt. Det var da egentlig så. Ja. Ja, okay, vi laver de her 2. Og så smider jeg... 1. Så kan jeg købe 3. Det var en fejl. Jeg har købt... Så, nu har jeg købt 3. Den der må jeg ikke bruge. Nej. Forbudt. Okay. Så tror jeg, så er vi good. Men den her... Som lige gemmer sig her. Nu har jeg faktisk... Okay. Nu har jeg faktisk 2 mere, jeg må bruge. Ja, jeg tror, at det er the way med NPC'erne. Jeg får lige til at faktisk få et våben og kan skyde igen. Hvor er kaninen af? Hvad der? Første kongevåben, det er altid sagt. Jeg er ikke glad for den shotgun, det kan gælde. Ej, så falder jeg ned også. Jeg er virkelig ikke stor fan. Skal lige have taget en SMG med. Lige lave om. Ved du hvad, det tænker jeg, det er nok en fin idé. Så har vi det hele. Den bliver mobbet. Og der er jeg sådan en god borger, som jeg lige hjælper lidt til her. Det kunne noget ramme. Hvor rammer de skud af, ikke? On. De skal ikke 3 liv, dem der. Altså, det er simpelthen for meget. Ja, back up. Den er ikke død endnu. Den er sgu da ikke noget hoppe. Oh my fucking god. Det launchpad havde lækker der. Kommer der mere? Når jeg løber. Jeg har lige været inde og... fordi der var det noget, der gik mig på. Jeg har lige været inde og set Margarina dance tutorial. Det er simpelthen mig, der tager fejl. Det indrømmer jeg gerne. Det er åbenbart... ja, det er mig, der ikke kan huske Margarina. Det er yes. Så det er på plads. Hitboxen på UFO'en er også vigtigt at sige til hende. Altså man skal ramme det der, før den dør. Kom igen. Det synes jeg også er lidt åndssvagt. Og nu er jeg. Fedt.
Altså, det, ej, det var godt. Ikke lige den mest action-packed fight til sidst. Men ja, der var gang i den undervejs. Altså, virkelig, virkelig meget. Så det synes jeg, det er jo faktisk, det er jo en klar challenge til det, jeg synes jeg, det er, ui. Det er lækkert. Det kan vi godt lide. Jeg fik også en mask. Hvor mange fik jeg? 10? Det. En AI, snakker jeg. Så det er 9 kills. Det er ikke dumt. Overhovedet ikke dumt, faktisk. Hvad havde han våben her? Hvad havde fået... Hvordan... X... Ah, okay. Ja. Yeah. Det er jo et godt spørgsmål. Det er lidt sløret, synes jeg. Det er sådan, sådan er det sidder, hvis man spiller Fortnite, hvis man er drunk, tror jeg. Hvad jeg siger, tror jeg, fordi jeg har faktisk aldrig været fuld før. Jeg er sådan en af de der meget, meget usædvanlige typer, der aldrig lige har brugt alkohol. Så jeg ved ikke. Ja. Jeg vil forestille mig, at det er noget i den stil. Måske ikke så slemt, men stadigvæk. Det er sgu sløret. Ja. Men tak fordi I er med på den video. Hvis du kunne lide den, så smid den bare gerne et like. Det vil sætte stor pris på. Og så må have en rigtig god dag. Og så til næste gang, så må jeg lige forlade Macarena-dansen. Fordi det kan godt se, jeg er taget helt galt i byen her. Det er my bad, der er min kappe. Den skulle jeg kunne noget bedre. Fordi jeg faktisk... Det kan være, at vi bare lavede den forkert. Det er min sidste skoledag i 9. klasse, så skulle vi danse Macarena. Den foran hele skolen sammen med alt muligt andet. Vi skal også en show, sådan ting. Ja. Det kan være, jeg fulgte ikke så meget med. Det går selvfølgelig meget. I må bare have det rigtig, rigtig godt. Yes. Hej.